Guys, og velkommen tilbage på kanalen. Jeg føler, det er 100 år en søndag, at jeg har siddet og snakket med jer, men det er det jo egentlig også på en måde. Jeg ved ikke, hvorfor der er gået så lang tid mellem de her videoer. Jeg har haft ting at se til, så har jeg ligget syg, fik et ret voldsomt migræneanfald, som tog ret hårdt på mine kræfter i nogle dage. Og så har dagene faktisk bare gået. Er jeg den eneste, der synes, at januar er gået overraskende hurtigt? Jeg synes virkelig, virkelig, den er gået hurtigt. Men anyway, velkommen tilbage på kanalen. Nu er det altså simpelthen tid til en ny video. Og som lovet i den sidste favoritvideo, så vil der jo komme en favoritvideo her i 2021 hver måned. Og vi skal simpelthen have en favorit over januar. Og den her gang, der er det ikke kun beautyfavoritter. Jeg har 5 eller 6 beauty ting med, men ellers er der tøj, der er et par sko, der er noget madvarer, og så er der en bog, der er en podcast, og så er der også lidt video eller sådan en serie, jeg ser lige nu. Jeg tænkte, det kunne være mega hyggeligt, og hvis I ligesom mig tænker, det er meget spændende, og det er noget, jeg gerne vil se fremadrettet, så husk at abonnere på kanalen, husk at like videoen, og så synes jeg bare, at jeg skal tage jer en mega lækker kold iskaffe måske ligesom mig. I kan også tage noget varmt, fordi det sner udenfor, så måske det ikke så smart at, du ved, drikke noget koldt. Men jeg sidder lige foran radiatoren, så der er faktisk varmt ved mig lige nu. Tag noget dejligt koldt at drikke, et eller andet varmt at drikke måske, og læn jer tilbage og nyd den her video. Og jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvor vi skal starte, fordi normalt starter folk vist med beauty, og så kører de opad. Men jeg overvejer sådan lidt bare at tage de tøjting, jeg har. Jeg tror, jeg har 2 tøjting. En kjole og et par sko. Så dem tænker jeg faktisk bare, at jeg får taget nu. Kjolen er en kjole, I måske har set mig i før. Eller måske set mig i hvert fald på Instagram. Den vil dukke op her. Men det er den her virkelig, virkelig, virkelig flotte kjole, hvor du får en grøn underkjole med. Den er formærket ICHI. Jeg har den i en 36. Kunne godt have brugt den i en 34. Men den er simpelthen så flot. Meget sommerlig. Men det er helt klart en kjole, jeg bruger ekstremt meget lige nu under lockdown. Fordi den er meget løs at have på, meget flue. Altså, den er bare sådan, den er meget loose at have på, men du ser stadigvæk ret godt ud i den. Og jeg elsker den, og så har jeg bare altid en strik ud over. Fordi det jo lige nu er lidt koldt. Og den strik, jeg altid sætter den med, det er den her fra Malene Biver. Den her kjole kan I faktisk få lige nu ind hos Leibær. Derfor skal jeg lige sige reklame, fordi jeg har modtaget kjolen i en gave. Men det er 100% min egen ærlige mening, det her. Men den er på tilbud lige nu inde hos Leibær. Jeg vil linke til den hernede, og så smider jeg bare altid min strik fra Malene Biver ud over. Den her mener jeg ikke, man kan få mere. Den har et par år på banen efterhånden, men den er sindssygt lækker, og den holder mig varm lige nu i det her kulde. Men det har helt klart været nogle favoritter, specielt bare kjolen. Jeg bruger den nærmest hver dag. Jeg går altid i den. Jeg er kæmpe, kæmpe fan af den. Og så de par sko, der har været en favorit den her måned, er simpelthen mine nye træningssko. Jeg var så heldig inde på Instagram at vinde et par sko fra Fit Fashion. Og, eller et valgfit item fra Hummel eller et andet mærke, og jeg valgte de her træningssko fra Hummel. De er gridhvide. Jeg har aldrig haft hvide træningssko før. Jeg har faktisk altid haft sorte træningssko, eller sort med lidt farve i, men og det her, det er også min første par, hvad skal man sige, sko fra Hummel af. Jeg har altid haft Nike. Jeg elsker Nike. Men nu skulle jeg altså prøve noget nyt, så det jeg prøvede at sige var, at jeg elsker de her sko. De er som sagt fra Hummel. Jeg har mine 37, kunne godt have brugt dem en tand mindre måske, fordi jeg synes virkelig, de er lidt store i det. Jeg bruger dem ikke til bentræninger eller sådan noget, for der synes jeg, de er for tunge. Det synes jeg virkelig godt, man kan mærke. Der er lidt tyngde i dem, i forhold til min Nike-træningssko, som jeg stadigvæk har. Men sindssygt, jeg er glad for dem, at de har helt klart været en favorit her i januar. Så skal vi jo til beauty-favoritter, og der er ikke sket de helt store ændringer i min beauty-del, hvis man skal sige det her, siden sidst. Jeg bruger meget stadigvæk de samme produkter, men lidt har der egentlig ændret sig. Jeg har for det første fået en ny foundation, og den fik jeg i starten af januar, og den er en kæmpe favorit. Den har været en favorit siden. Det er nemlig gået op for mig, at min Fit Me Maybelline foundation er simpelthen blevet for mørk. Og det er virkelig imponerende. Jeg ved ikke, om der er kommet en ny formular eller en ny farve, fordi det farvenummer har jeg brugt nærmest hele mit liv, og den farve har altid matchet. Ellers er det bare mig, der er blevet meget bleg lige pludselig. Det kan også godt være. Så jeg blev simpelthen nødt til at gå ud og finde en ny foundation, og lige nu er det jo kun Matas, Normal og sådan nogle steder, der har åben, og selvfølgelig også Bilka og Føtex. Min yndlingsfoundation, den er fra Essence, der hedder Healthy Glow Something. Den koster 43 kroner og er sindssygt god, men den er kun ud i Bilka. Det er kun Bilka, der sælger den foundation, og jeg vil helst ikke lige Bilka i øjeblikket. Jeg synes, der er alt for mange mennesker, der er alt for meget kaos. Så jeg gik i Normal og tænkte, nu prøver vi at se. Og jeg er faktisk med den her foundation fra W7. Det er den, der hedder Skin Fresh Foundation. Sindssygt god. Jeg har den i farven, hvis man kan se det et eller andet sted.
Sand beige. Jeg har den på i dag. Jeg synes, den er sindssygt fin. Den er sindssygt blød på huden. Altså, det er virkelig sådan en, der på en måde suger sig ind i din egen hud, hvis man kan sige det sådan. Den er virkelig, virkelig blød. Light, og jeg elsker den. Og så elsker jeg, at det er glas, flasken. Og så koster den 34 kroner. Vildt billigt. Kan varmt anbefale den. Har været en kæmpe favorit her i januar. Og den tror jeg, jeg fortsætter med at have lidt endnu. Indtil at jeg begynder at få lidt sommerglød, og jeg faktisk kan bruge min Maybelline igen. Så kunne I jo se i mit Matas haul, jeg lagde op for nogle videoer siden, at jeg købte den her MAC Fix i lille, og har været kæmpe, kæmpe fan af den. Jeg har virkelig brugt den meget i januar, har brugt den til alle mine looks, og generelt nogle gange uden. Kæmpe, kæmpe fan af det her produkt. Jeg skal have købt det i stort, når jeg får det brugt op. Det har virkelig været en favorit, og jeg forstår ikke, at jeg ikke har været med på den der dille med MAC før, fordi det er mega lækkert. Men mega fan af den. Den er altså virkelig, virkelig god, og er tit på tilbud på Matas' hjemmeside med 20%. Bare lige en, hvad skal man sige, en anbefaling herfra. Tjek det ud, og virkelig, virkelig god. Kæmpe fan af den. Så har jeg også, som I måske kunne se i min Matas haul, købt den her Born to Glow fra NYX Illuminate. Den her lille fine ven her, som jeg faktisk har gerne vil teste i lang tid, men ikke har fået gjort. Men da jeg så købt en masse produkter i slutningen af december, så købte jeg den her med. Kæmpe fan. Jeg er så glad for den her. Den giver mig så meget glød i mit ansigt. Jeg har den også på i dag. Jeg bruger den primært faktisk rigtig meget som highlighter. Jeg fik at vide, at nogen, man også kan blende den i sin foundation, så du får gløden all over the face. Men så langt er jeg altså ikke kommet endnu med at prøve den af. Men som highlighter, kæmpe fan. Den giver så meget glød til ansigtet. Altså, jeg er så imponeret over det her lille produkt. Og igen, der er tit 20% inde på Matas' hjemmeside på NYX. Så seriøst, tjek det ud. Det er vildt, vildt billigt. Jeg tror endda alene, der koster den måske kun 69 kroner eller sådan noget. Kæmpe fan af den. Og jeg skal helt klart have den igen, når den er brugt op. Mega, mega fan. Så har jeg også leget lidt med en øjenskygge. Og den her, den er fra W7. Der røg der lige en mascara på gulvet, som jeg skal snakke om lige om lidt. Mega, mega fint. Den får jeg lige fikset op lige om lidt. Jeg har købt den her øjenskygge fra Normal til, jeg tror, de ligger til 50 kroner. Den er fra W7, og den hedder Show Off. Jeg købte den her lige en nytår, fordi jeg synes, altså jeg har rigtig mange, hvad skal man sige, paletter med farve, og jeg har rigtig mange paletter med glød og med pangfarver, men jeg synes, jeg manglede et eller andet med glitter, altså et eller andet, der var lidt anderledes. Så jeg den her, og så tænkte jeg, let's buy it. Og det er altså den her, nu prøver jeg lige at vise den så godt jeg kan. Det er den her palette. Jeg elsker den. Den har så mange pigmenter og glitterfarver, og det er så fantastisk. Jeg vil sige, hvis du skal lege med de sådan lidt mere glitterpigmenter eller glitterfarver, de her, hvor det sådan er, de sidder glitterstykker, så skal du have fat i en glitterlim eller et eller andet, en glitterprimer, fordi det kan ikke sidde fast på dine øjne, uden det så nærmest lige pludselig sidder hernede. Det er mega kikset, mega, ikke særlig pænt, men ellers kæmpe credit til den her palette. Jeg har været mega fan af den, og så elsker jeg bare indpakningen. Altså, det er glitter på glitter. Hvem elsker ikke det? Mega fan af den. Så har jeg også været mega fan af en lille bitte lip scrub, jeg fik i min julekalender fra Nivea, fra La Belleway. Jeg bruger den her hver morgen, når jeg sidder og lægger makeup, så starter jeg faktisk med, efter jeg lige har, lagt primer og sådan, så tager jeg den her og lige kører rundt på mine læber. Den er ikke så lækker lige nu, så det er ikke lige sådan en, jeg vil vise jer, fordi den bliver lidt gussel, hvor man lige kan tørne af. Men den er mega, mega god. Den lader jeg sidde, mens jeg gør hele mit look færdig, og inden jeg så skal lægge læbestift, så tør jeg lige det sukkerrest, der er tilbage. Og så er din læber altså bare smooth og klar til dag. Mega fan af den. Jeg ved, man kan købe den i Matas, mener jeg. Jeg tror også, du kan købe den i sådan noget som Føtex og Bilka, men den er altså ret god og bare mega handy at have liggende, uden du skal gøre særlig meget. Noget andet, jeg er blevet obsessed med her i januar. Og jeg tror, at den her obsession, den kommer til at fortsætte et stykke tid endnu, fordi jeg elsker det. Det er simpelthen masker. Nu har jeg bare taget de her to med, fordi de er de nyeste til samling, men generelt ansigtsmasker, øjenmasker, håndmasker, det her det er en fodmaske, det her det er en all overnight, altså en du skal sove med om natten, altså generelt alle masker. Jeg er begyndt at bruge sindssygt mange masker om natten, fordi at, eller ikke om natten, om aftenen, fordi jeg synes det er hyggeligt at sidde der, når man alligevel sidder og ser noget serie eller hvad man laver, så lige putte en maske på, have den siddende i et kvarter, og så har du altså en hud, der er mega taknemmelig og mega glad og har fået masser af fugt. Og jeg kan mærke, at jeg skal have rigtig meget fugt lige nu, fordi det er for koldt udenfor, min hud, den sprækker og den tørrer, og specielt også når jeg har min hudsygdom, så jeg er mega glad for masker. Virkelig, virkelig obsessed med masker. Og jeg vil sige, hvis du er på udkig efter masker, der ikke skal koste særlig meget, men måske stadigvæk gør rigtig meget for dig, så tjek normal ud. Jeg har snakket om det inde på min Instagram. Igen, den vil dukke op her. Men masker er legit the shit.
Og normalt har altså rigtig mange, både i den billige ende og i den lidt dyre ende, og de har til alt på hele din krop. Så tjek det ud, det er altså mega, mega fint. Og nu tænker jeg lige, inden jeg fortsætter, at jeg lige får fat i den mascara, så I kan høre, hvad det var for en mascara, vi skal se. Den fine mascara, jeg lige fik samlet op fra gulvet, er faktisk en lille prøve på en mascara, som min søde, søde veninde Karoline havde ligget i min januar julekalender til mig. Og jeg blev sådan helt der åbnet den til. Ej, nej, nej, nej. Men det er Roller Lash fra Benefit, den her lille fine en, og den har jeg på mine øjne i dag. Og jeg synes, den er fantastisk. Det er sådan, den gør ikke dine vipper voldsomme, altså sådan virkelig sådan lange. Den gør dem bare meget naturlige. Og jeg har været kæmpe fan af den her lille ven her, den er snart tom. Og jeg er sådan lidt... Fordi at Sephora eller noget som helst har jo ikke åbnet, hvor de sælger Benefit, så jeg skal købe den over nettet. Det kan også være, at gøre det. Den er i hvert fald rigtig god, og det er en, jeg helt klart gerne vil have i min samling fortsat, fordi den gør mine vipper mega naturlige, uden at gøre dem for voldsomme eller for lange. Det er nogle gange det, jeg dealer med, fordi mine vipper i sig selv er meget mørke og er meget lange. Og jeg skal ikke have en mascara, som gør mine vipper endnu mere lange, fordi de kan også blive for lange, hvis man kan sige det sådan, uden det lyder forkert. Så jeg har været kæmpe fan af den her lille ven her, og synes helt klart, at hvis man leder efter naturlige vipper, så skal man tjekke den ud. Så har jeg faktisk kun mere sådan, hvad skal man sige, jeg har madting tilbage, smykketing, en bog og en podcast, og ellers lige hvad jeg sådan ser, ser jeg tilbage. Men er sådan hobbyting, eller smykketing kan man måske godt sige, men lidt mere hobbyting, så har jeg lige det her med, jeg kunne ikke vise jer hele min samling. Jeg er blevet obsessed med at lave smykker igen. Jeg er kæmpe fan af at lave smykker. Jeg elsker at sidde og være kreativ. Det har jeg altid været som barn. Og jeg har et kæmpe lager af perler, fordi jeg altid køber en masse hjem, fordi jeg får idéer i mit hoved, der skal skabes. Det er ikke altid, jeg har tid til at skabe dem, når jeg for eksempel har et fuldtidsarbejde og min blog og sådan noget ved siden af. Så det er lidt mere på hobby- og hyggeplan. Men hvis I kunne tænke jer at følge med i processen, så vil den her Instagram, der hedder By Pravs, dukke op her. Der deler jeg altid lidt billeder fra ting undervejs, også ting, I kan købe, hvis I skulle have lyst. Men det er mega hyggeligt, og jeg har det som sagt bare på hobbyplan, så der er ikke noget i det. Men det er i hvert fald en obsession, der er kommet tilbage her i januar. Jeg tror, det skyldes, at vi jo er blevet locked down igen, og i meget længere tid, og så har jeg haft brug for at have noget at lave og gå op i. Men hvis man sådan skal snakke om smykketing, så har jeg en halskæde, som helt klart har været en favorit her i januar, og generelt er en favorit. Jeg bruger den hver dag. Jeg har den ikke på lige nu, fordi jeg gerne vil vise jer den. Men det er den her virkelig, virkelig fine halskæde fra Pandora af. Det er simpelthen en halskæde, man selv kan designe. Sagt på den måde, det er deres opendet. Den her fine en her, man kan bruge, og så kan du simpelthen, hvis du har en masse Pandora charms, som nogle mennesker har, så kan du seriøst åbne den her og tage charmet ud og sætte den charm i. Lige nu, der har jeg Baby Yoda og en blomst. Baby Yoda, fordi jeg har aldrig set Star Wars, men jeg synes Baby Yoda er the cutest, og Pandora har jo en Star Wars kollektion, så jeg blev nødt til at have lille Baby Yoda. Og den her halskede har jeg på hver dag. Jeg skifter nogle gange lidt med min charms, men jeg er kæmpe fan af den, og jeg bærer den hele tiden. Hvis vi så skal snakke om en madting, så synes jeg, at januar måned har været en måned, hvor vi har været hjemsendt. Så jeg synes, at jeg har ikke spist så meget, som jeg plejer, fordi jeg faktisk ikke rigtig... Altså, ja, jeg har drukket mere kaffe, end jeg har spist ting. Men der er jo kommet den her kaffe her, og I har sikkert hørt folk snakke om den. I har sikkert set den på Instagram, I har sikkert set den på tilbud i alle de madvarebutikker, der nu engang er. Det er den her Weiner iskaffe. Den smager legit godt. Det er også det, jeg drikker i dag, hvis I skulle vide det. Jeg har selv købt den. Jeg har selv købt den her for 6 kroner i Netto. Så har min mor været så sød at købe to til mig, der også ligger på kø, fordi hun ved, hvor obsessed jeg er med den. Og det er en mega smart måde at få iskaffe på, uden du skal lave iskaffe. Og den har et ret godt kalorieindhold og kalorieindtag og sådan noget, for mig i hvert fald. Så jeg er mega obsessed med den. Jeg synes, den er vitterlig mega god. Og 6 kroner. Du kan snilt finde den på tilbud til 6 kroner oftest på bud. Jeg ved ikke, hvad den koster, når den ikke er på tilbud, men jeg tror, det er sådan noget 12-13 kroner. Men den er god. Den er god til pengene, og noget, jeg virkelig, virkelig vil anbefale. Så har jeg også læst rigtig meget her i januar, fordi jeg synes nogle gange, at det kan være kedeligt at sidde og se serier en hel dag, eller måske gå 20 kilometer hver dag, eller sådan noget. Der skal være noget variation, og nogle gange så har jeg også bare brug for at koble hjernen af og blive inspireret og tænke anderledes. Så jeg er begyndt på en bog. Jeg har haft den her bog liggende i rigtig, rigtig lang tid, fordi tilbage da jeg boede i Bjørnemosen, der købte jeg en masse bøger hjem fra Amazon, og havde mene liggende uden at starte på dem, og nogle af dem ligger også på loftet nu. Men nu er jeg startet på en, og det er den her Overnight Success. Og jeg har hørt så mange snakke om den. Der er også rigtig mange, der bare bruger den som, hvad skal man sige, billede på Instagram. Det er også en virkelig flot bog.
Kæmpe credit til hende, der har skrevet den. Jeg er obsessed med hende. Det er hende, der har startet Rodial. Rodial, hvordan man udtaler det. Jeg er mega, mega fan af hende. Og hun likede faktisk også mit billede på Instagram, da jeg lagde det her op. Bare lige for at sige det. Mega, mega starstruck der. Ej, mega god bog. Jeg synes, hun er fantastisk. Også fordi hun joker jo lidt med titlen. For du kan jo ikke få succes over natten. Det er ikke sådan, du kan starte et brand, og så over natten, så er du millionær. Det er jo noget, der tager tid, og her der følger du hele hendes rejse om, hvor svært det var at skulle starte et nyt beauty brand, og hvor lang tid det tog. Kæmpe fan. Og så gør hun også det, hun undervejs giver dig små opgaver, eller dilemmaer, eller ting, du kan tænke over i dit eget liv. Det har i hvert fald sat meget på tanke at tænke over nogle ting. Så det er også en måde, du arbejder med dig selv på. Mega fan. Jeg er altså kæmpe, kæmpe fan af den her bog, og jeg er glad for, at jeg har fået startet på den. Men hvis vi så skal snakke om podcast, det er jo noget, jeg lytter til absurd meget. Specielt, når jeg går alle de her kilometer, jeg går hver dag for at få tiden til at gå. Men en, vi ikke kan komme udenom, er jo selvfølgelig Gåsehud. Jeg har hørt mig snakke om den før i nogle af mine vlogs, og jeg har også lagt en anmeldelse af det inde på min blog. Jeg elsker, elsker, elsker Gåsehud. Hvis I ikke har set den, eller hvis I ikke har set den, hvis I ikke har hørt den, tjek dem ud. Det er kun, hvis I er til sådan noget overnaturlige ting, spøgelser, hekse, alt sådan noget. Altså, hvis I tror på det mere spirituelle verden, så skal I lytte til den. Hvis I ikke gør, så synes jeg nok, den er plat. Men jeg er mega fan af den. Mega, mega fan. Og så har jeg også lyttet rigtig meget til Mørkeland. Der har jeg heldigvis rigtig mange episoder til gode endnu, for jeg er nemlig ved at være færdig med Gåsehud, så jeg fortsætter med Mørkeland, når jeg er done med det. Og hvis vi så skal snakke om serier, så er der faktisk ikke sket noget vildt spændende på den punkt. Jeg er startet forfra med Gossip Girl, fordi jeg synes, den er hyggelig. Det er en, jeg har set 10.000 gange, så det er ikke en, jeg skal være mega connected til. Jeg kan lave en masse andre ting imens. Så har jeg set Familien fra Bryggen. Den er jeg begyndt at se igen fra starten af. Det er ret hyggeligt. Det er også sådan en, jeg bare kan have kørende i baggrunden. Er der andet, jeg har startet på? Jeg har nogle serier, jeg gerne vil starte på, og som jeg håber også, jeg kan få startet på her under lockdown. Så det ikke bliver sådan noget med, at jeg ikke får det gjort, og så starter vi på arbejde igen, og så får det alligevel ikke at se. Så det er i hvert fald dem, jeg lige har sådan set mest. Og musik, der har jeg vitterligt ikke lyttet til særlig meget andet end gamle sange, så der er ikke noget, jeg kan fortælle på den front. Men det var faktisk det. Jeg synes alligevel også, at videoen måske er blevet lidt lang, og jeg håber, I har lyst til at stadig at se den. Jeg har fundet ud af, at min video efterhånden bliver lidt lang, men jeg tror, det er, fordi jeg har rigtig meget på hjertet, jeg gerne vil sige. Så jeg håber, I nød at se den her månedsfavoritter. Hvis I kunne tænke jer at se en månedsfavorit for februar, så husk at like den her video, husk at abonnere. Og hvis der er nogle af de her ting, I også elsker, så må I rigtig gerne skrive det ned i kommentaren. Jeg synes, det er mega hyggeligt, når man finder noget, andre folk også godt kan lide, og sådan tænker, yes, jeg er ikke den eneste. For eksempel, hvis I lytter til Gåsehud, så skriv det gerne ned i kommentaren. Det er mega hyggeligt. Det er sådan et lille community på en eller anden måde. Men tusind tak, fordi I så med, og I må have en rigtig, rigtig fortsat god mandag er det i dag, men der ser I den jo nok ikke. Men i hvert fald fortsat god dag, hvornår I end ser den. Og så ses vi bare i den næste video. Hej!